Luft er meget mere end CO2, men alt for ofte reducerer vi indeklimaet til bare det. Det kan for eksempel være for koldt eller for varmt. Er der ro til at koncentrere sig, eller for meget larm, der forstyrrer? Kan du se, hvad du laver, eller er der så lyst, at du knipper øjnene sammen? Og er luften iltet og uden giftige dampe? Den her sky, den måler det hele, og den gør data tilgængelig på en måde, der oven i købet giver mening. Og dem, det hele drejer sig om, dem hvis kerneopgave det er, at vores børn de trives og lærer. De får det hele serveret med et enkelt bogstav, ligesom vi kender det fra energimærket. Og nu sidder du sikkert som kommunalansat eller skoleleder og tænker, hvor kunne det være dejligt at få den her data. Og naturligvis kan I det. Det kan I gennem vores platform, Modbus og OpenAPI, som let integrerer ind i jeres system. Og hvad der før kostede millioner af kroner at løse, kan nu løses for få tusinde kroner. Skyen gør det let at forbedre indeklimaet, endda hurtigt, effektivt og uden at sprænge budgetterne. Vi drømmer om, at danske skolebørn lærer at trives i et sundt indeklima, der omfavner skolens kerneopgaver og sikrer et miljø, der appellerer til netop læring og trivsel. Og husk, indeklima er altså meget mere end bare CO2.